Der er mad om 5 minutter. Den diarré, den driller igen. Endelig kom du tilbage. Men du er uheldig. Maden ser ud til stadig at være varm. Lad os håbe det. Maden er stadig varm. Det var heldigt, vi brugte Heat Trivet. Heat Trivet holder din mad varm, når du bliver forstyrret.